hedder Anne Juhl, og jeg er den rigtig glade musikskoleleder, især i dag. Det er jo helt fantastisk, at vi har fået sådan nogle skønne lokaler, som det I kan komme ned og se lige om lidt. Sammenhængende center for musikskolen. Det er jo en dejlig ramme om den kreative udfoldelse, som vi meget gerne vil understøtte i kommunen. Og jeg synes, at det er især sådan, at nu går man ikke bare til musik i et eller andet tilfældigt klasselokale, nu går man på musikskole. Og det tror jeg, I kan få rigtig meget glæde af, og meget sammenhæng til, møde hinanden og måske spille mere på tværs, udnytte de dejlige lokaler. Indvige lokalerne. Så er skolen indviet.